Og værsgo. Så retter jeg mig lige op. Her, som man så. Nu er vi sådan. Er det tredje juledag i dag? Er det ikke? Fjerde. Er det fjerde? Ja. Nå, ingen ved det. Jeg er faktisk et. Ej, det var fjerde juledag. Okay, det er et eller andet sted mellem jul og nytår. Og jeg er på igen. Det er torsdag i hvert fald. Det er det, vi er gået efter. Og jeg håber, I alle sammen har haft en rigtig, rigtig god jul. Vi er lige i gang med at gøre klar til sidste krampetrækning her. Årets sidste live. Så har vi godt nok også haft mange i år. Og I har været trofaste til at følge med. Så nu er jeg spændt på, om der er nogen, der logger ind i dag. Ja, mange af jer, I vil jo sikkert sidde i sengen, håber jeg. Eller med kaffen henover. Vi har lige været en tur i Tyskland i går og i dag. Ej, i forgårs. Dels for at se en koncert i Hamburg, men også bare fordi I ved den der med at komme over grænsen. Og jeg vil bare sige, at den største oplevelse, bortset fra Elbphilharmoni og koncerten, det var nok, at vi på hotellet havde en automatisk pandekagemaskine, som når man trykker på en knap, så spytter den pandekager ud. Og når man så havde fået sin pandekage, så var der en Nutella-knap, man trykkede på. Trykker man på en knap, og så kommer der Nutella på ens pandekage. Og det er så det, jeg har levet af de sidste 3 dage. Og jeg er lidt trist i dag, fordi jeg ikke har nogen sin pandekage-maskine i dag til at lave det til mig. Så nu må jeg selv gøre det. Det er, hvad jeg har oplevet i jul, men det kan jeg også noget. Og ellers så er vi jo ved at så småt, hvad skal man sige, lukke ned og gøre klar til næste år. Og det er vel det, man bruger de her juledage på. Det vil sige, Trine troede muligvis, hun havde ferie, men sådan er det jo ikke. At der bliver man jo kaldt på arbejde, fordi nu skulle vi jo lige snakke med jer i dag. Og så vi holder lige så lidt arbejdsdag i dag. Og ellers så har vi jo også haft besøg af Stormen Pia. Og det gør, at jeg har lidt mindre landbrug, end jeg har haft. I kan nok ikke se det herfra, men nede i bunden af min indhegning dernede, der stod engang et hestehus, hvor der boede en 5-6 heste i. Nu er det så spredt ud over hele hængen. Så vi ved i hvert fald, at vi har et ret konkret projekt. Og hvor er det bare typisk ude på den gård her. Der sker altid et eller andet. For 3-4 år siden, der var det jo. Det var også de her dage, hvor hele vores dæmningsrøg, og vi havde kæmpe oversvømmelser. Nu er det så vores hestehus, der er røget. Og sådan er det. Hvis man tror, man skal have stille og fredelig jul, så skal man ikke bo på landet i hvert fald. Men vi er i hvert fald glade for at være nået hertil, og for at have muligheden for lige at ønske jer et rigtig godt nytår. Og planen i dag, det er, at vi skal lige se på et par enkle billeder. Jeg vil sige, I har ikke været vildt aktive juleaften. Der har simpelthen åbenbart været noget andet, der skulle passes. Men et par billeder har vi da fået ind, og jeg tænker, I når at indhente resten. Så det vil vi starte med at kigge på. Så vil vi kigge lidt på, hvad der skal ske næste år af kurser, så I lige kan følge med. Jeg skal ind og besøge Trine henne på skrivebordet, så I kan se, hvad der sker, når man logger ind, og hvem man kan, hvad for en kurser vi har, siger lidt om dem. Og så skal jeg fortælle lidt om næste måneds opgave og nogle af de ting, vi skal arbejde med. Men lad os lige se de nytårsindster, der er kommet fra jer, og det kommer herovre fra. Et par af jer har sendt billeder ind, blandt andet Maud fra Norge. Og jeg er rigtig glad for, at du er så aktiv og bliver ved med at sende ind. Jeg er ved at undersøge sommerferiemulighed i Norge. Så mon ikke det ender med, at jeg kommer en tur op til jer. Ja, det piner mig meget, at jeg ikke kan aflevere eller sende dine bøger. Så nu ender det nok med, at jeg tager en hel uge til Norge, bare for at få dem sendt. Så hvis du har tålmodighed til sommer, så skal det hele nok komme. Meget, meget smuk akvarel, og man kan se på din stil, nu har du været med i lang tid, hvordan du bliver sådan løsere og løsere i din streg, mere og mere sådan tør at lade farven løbe af sig selv, og bare griber det med nogle få linjer. Og det, den udvikling, vi ser her, det er helt generelt for mange af kursisterne, at I bliver sådan. I bliver simpelthen så dygtige efterhånden, at I tørlader materialet tale selv. Og det er også det, der sker her. Så I bliver sådan vendet til at arbejde med materialet og ikke mod materialet.
Meget, meget smukt billede, I kan se med hjertet herinde, som både er et hjerte og en blomst, og hvor farverne får lov at løbe, og en lille smule salt er der lagt på. Det er sådan et rigtigt skoleeksempel, som jeg håber, vi andre vil lære at lave på et tidspunkt. Så har jeg et landskab her også, der er kommet. Et vinterlandskab, meget, meget smuk himmel her, med nogle træer og en måne, tror jeg det er. Og egentlig lavet rigtig fint det hele. Det jeg alligevel lige gør nu, for at komme med nogle gode idéer til, hvordan du kan gå videre med et billede som det her, det er jo, at den er, der er simpelthen ikke noget at komme efter himlen, den er i orden. Men vi kan godt gøre det lidt mere ekspressivt og lidt mere levende. Det du gør på forskellige måder. En af måderne, det er nogle gange, så lader jeg lige en lille sky gå ind foran månen, sådan at den står lidt mere fluffy herinde bagved. Sådan at fortællingen bliver lidt mere tricky. Så kunne jeg også godt finde på at tage sådan noget som træernes grene her, og gøre den en lille smule længere, og måske også få dem til at være lidt løsere. Og jeg vil igen ikke være bange for at gå helt herop, for du har en god tegning, og gå lidt ind foran månen, så vi skjuler månen en lille smule. Og det sidste, jeg kunne finde på at udvikle den her med, det er, i stedet for at sige 1, 2, 3, ja, så vil jeg køre et par træer ind i nogle forskellige højder, sådan at de også kommer ind og fylder mere i billedfladen. Det er der nemlig plads til. Jeg kunne da finde på at tage dit højeste træ her og forlænge det endnu højere op, sådan, så det kommer til at give lidt andre effekter. Det kunne faktisk være meget sjovt. Pas på, at det ikke bliver for tungt hernede omkring. Det kan man så gøre det, at du lægger lidt mere sne på, lige præcis. Eller skygge, som vi gør ind her. Det vil du komme til at se på næste måneds opgave, hvordan jeg kan arbejde med det. Jeg siger, så får vi billedet gjort knap så stilistisk, men lidt mere fluffy i det, lidt mere ekspressivt, eller næsten impressionistisk, fordi det bliver sådan meget stemningsmættet billede, som man kan arbejde med. Så det var et eksempel på et egentlig udmærket maleri, som vi kan trække hen i en anden retning, eller måske udvikle lidt på. Der er også kommet et rigtig fint billede her fra Hanne med tusch, og de er vildt flotte, dine træer. Det man kan se, når man printer den ud her, det er, at træerne bliver lidt sværere at se, fordi baggrunden er ret dominerende. Jeg tror ikke, du kan gøre så meget ved det, fordi dit billede er, tror jeg, en akvarel. Dit billede er, som det er. Det skal vi ikke lave om på. Men jeg kan lige vise, hvordan man kunne gøre, hvis man nu havde arbejder det op i en lidt lysere nuance næste gang. Så vil du nemlig få træerne til at stå en lille smule frem. Og det ser ret sjovt ud. Så prøv at arbejde videre med samme idé. Du har det her ekspressive, de her levende strøg, og det skal du også bare bevare. Det er så flot. Ja, hele billedet er jo i orden, som det er. Men det er bare for at give en idé om, hvordan man også kan arbejde det videre, hvordan man kan begynde at lysne nogle af mellemrummene, og få ligesom træerne til at lege med frem og tilbage. Så det var de der tre billeder. Det var ligesom det, I har fået lavet i denne her måned. Men det giver os også et godt eksempel på, hvad det er, der sker fra næste måned, når vi starter op på online-skolen igen, så skal jeg nok gå ind og tage nogle af jeres billeder hver måned, og så laver vi lige sådan en lille live-session, enten først på måneden eller sidst på måneden, hvor man dels præsenterer næste måneds opgave, men også kigger på nogle af de billeder, der er kommet. Og det næste, jeg vil lige fortælle jer en lille smule om, det er, hvad der egentlig kommer til at ske næste år. Vi har jo 10 års jubilæum på Art Academy, og det har været et vildt fantastisk. Om vi kører 10 år mere, ja, det kommer meget an på jer. Det kræver jo, at der er nogle mennesker, der synes, det er sjovt, det her, vi laver, som gider at besøge os, og som har lyst at være med på kurser. Og det kræver, at jeg gider at lave nogle kurser, som I gider at være med på. Så er egentlig mange, der skal give noget her. Men sådan er det den kreative verden jo. Det var jo nemmest at lade være. Det er nemmest bare at sætte sig hjem og google rundt på sin YouTube-kanal og tænke, jamen her sidder jeg godt med mig selv. Men det, vi er i verden for, det er jo egentlig også for at interagere
det er for at være sammen. Både fysisk at være sammen og udvikle sig, men også at være sammen online for dem, der bor lidt længere væk. Og vi har ligesom tre veje, vi kan være sammen på her. Vi har nogle dagskurser for jer, der ikke bor så langt væk. I kommer her torsdag og onsdag formiddag. Og med så langt væk, der mener jeg sådan inden for 200 kilometer. For jeg ved, der er faktisk nogen, der kører helt op fra Lykken, fra Klitmøller, fra den anden side af Viborg, for at komme herud en gang i ugen. Det er altså ret vildt. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen igen efter jul. Og jeg vil lige sige til jer, hvis I melder jer på her i nytår på jeres onsdag torsdagshold, så kommer der en julegave til jer online. Så det kan måske være værd at melde sig ind for. Så det kan I jo se. Mere bliver der ikke sagt om det. Og så glæder jeg mig jo til at se jer i januar. Både på malekurset, men også på koreografikurset. Der er vist kun to pladser tilbage. Og på lær, hvor vi skal arbejde tredimensionelt, der er også nogle få pladser endnu. Den næste måde, man kan møde mig på, det er weekendkurser. Og her i år, der har jeg egentlig kun ret få weekendkurser. Jeg har et blomsterkursus, som ligger i maj måned. Det er bare en enkelt dag, en søndag. Men for jer, der er medlemmer, så passer det med, at jeres medlemstræf ligger om lørdagen. Så måske er I her hele weekenden. Og det er sidst i maj måned, hvor alt det her, det er jo blomstret og er forhåbentlig lunt og lækkert. Så har jeg et dagskursus nede på Helnæs på Sydfyn. Og der håber jeg også, at jeg ser nogle af jer. Og så ved jeg, at jeg skal lave en udstilling i København i maj måned. Det vil sige, at jeg er i København i starten af juni, når jeg skal pille den der udstilling ned. Så hvis der er nogen af jer fra Københavnsområdet, der gerne vil have mig på besøg, og vi kunne lave noget medlemstammerlam derovre, kan I så ikke give lyd, så kan det jo godt være, at jeg kan få det til at passe med, at jeg er derovre alligevel. Den sidste måde, I kan træffe mig på, det er online. Og med online-kurserne, ja, det har I jo lige været med til i 4 uger nu her. Det fortsætter egentlig en skure, som det er. På online-kurserne, der er sket det nye, og sidste år, også i år, eller næste år, det er, at vi begynder at lægge en fysisk dag ind, når vi har et kursus. Og det er jo fordi, ja, dels er det rigtig sjovt for jer at møde hinanden, jer der kan, og dels er det sjovt for mig, og meget givende for hinanden, at vi tager billederne ind fysisk og evaluerer jeres kursusforløb. Og man kan se, hvor I er kommet til, og hvor I skal hen. Så de her fysiske mødegange, de ligger i midt i kursusforløbet. Og vi har lige haft et, og det var sindssygt hyggeligt. Og ret lærerigt, tror jeg også, hvor I alle sammen får lov at få snakket om jeres billeder, og vi udvikler på dem sammen. Så man kan sige, at det er en meget intensiv måde at blive undervist på. Det har vi en del af til næste år også. Og de to online-kurser, jeg har lagt op, det er lære- og malekurset, som alle jer nye, jeg håber, I kommer med på. Det er jo ikke, fordi I skal lære at male, som I er helt fra starten, men jeg kører nok kurset på to niveauer, både for jer, der overhovedet ikke har rørt en pensel før, og jer, som er kommet lidt i gang med at male, men gerne vil op på det niveau, vi lige har set på nogle af de billeder, vi har set her. Så I får en masse input. I skal lære om lys, om farve, rum, komposition, malteknikker, og I bliver udfordret fuldstændig, som vi har gjort her den sidste måned. Og der mener jeg, at vi mødes en gang i februar til en fysisk maledag her, for de er der bor i nærheden. Og så kommer der en øhopkursus i april-maj måned, som jo så slutter med, at vi mødes på Helnæs, og også har en fysisk dag, nemlig medlemstræffet i maj måned. Og øhop, det er både for jer nye, som jeg får arbejdet op nu, og så for jer gavede, som bare sidder og venter på, at der kommer et nyt online kursus. Jeg er godt klar over, at I synes, det er træls og skal vente helt til april. Men så må I bare tage begyndende kurset først. Fordi I sidder med spidsede blyanter, og I er lige færdige med et meget svært kursus, som vi har haft om abstrakt maleri. Og mange af jer sidder og er klar til at komme i gang. Øhop-kurset, det bliver sådan let sommerlandskaber,
det med at tage en rejse ind og prøve at udtrykke det, og vi skal rundt og besøge alle mulige øer i Danmark og i på Island og på Færøerne. Så vi kommer sådan lidt rundt i verden på det kursus. Men det skal jeg nok få snakket rigtig meget mere om inden vi når april. Så jeg synes lige, vi skal gå hen og til Trine. Nu tager jeg kameraet. Og så vipper jeg den over til Trine. Zup, du kom lige der. Så at I lige kan se, jeg som ikke allerede er en del af vores online skole, I skal simpelthen se, hvad det er, vi sidder og arbejder med. For jeg ved godt, at der findes tusindvis af online skoler, også nogle med optagelse. Vi bruger altså ikke optagelse her. Vi har altså plads til alle. Så I skal jo lige se, hvad der sker, når I rent faktisk går ind og er medlem hos os. Vi har en forside, ligesom alle andre på vores hjemmeside. Og lige om lidt, så vil I jo gerne ind og have et kursus. Så klikker man på kurser. Cartoon-male-kurser. Og der kan I se alle de kurser, som jeg lige har nævnt. Lær at male trin for trin, øhop, adventskalender, som bliver lukket ned nu, workshop, kolografi og form et ansigt i lær, og ikke mindst onsdag og torsdagsholdene. Det er det, der ligger lige nu. Der kommer jo nye kurser på hele tiden, så må ikke jeg finder på lidt efter jul. Men det, jeg synes, der var sjovt for jer at se, det er faktisk, hvad sker der på medlemssiderne? For det er jo der, I ikke kan komme ind til hverdag. Nu logger hun ind på medlemskurser, og så mange forskellige kurser kører vi faktisk. Guld, det er den store af dem. Det er den, I skal have lov at være en del af lige nu. På guldforsiden ser vi bare sådan her ud. Der er sidste måneds opgave, og der er nogle nye ting, man kan lære. Men det, der er interessant, det er at gå ind og kigge på månedsopgaverne. Her kommer guldet. Prøv lige at se her. Og vi snakker 10 års opgaver. Hele vejen ned. Hver eneste måned. År efter år efter år. Med alle mulige temaer, får og fugle og solsikker og landskaber og marker og papegøjer og rom, kan jeg se, jeg har været i. Der er noget fra Australien, der er New Zealand, der er akvarellens mysterier, der er noget i regnvejr, 100 vasser, vi har været på museum, Møns Klint, Iris, Emil Nolde, vinterroser osv. osv. Vil du prøve at klikke ind på en af dem? Bare så vi kan se, hvad der egentlig sker, når man klikker ind. I oktober 2020, der havde vi kursus, der hed Vandpytter. Og man skulle lave, det der sker, det er, at man skal lave et billede, abstrakt maleri med landskaber. Og det man får ud af det, det er, at man får en times undervisning. Du kan godt lige prøve at trykke på den, bare for at se, hvad der sker. Der er en times undervisning, hvor jeg går ind og snakker. Der er typisk også en præsentation, hvor man går ind. Ja, det er den, der kommer her. Præsentationen af selve temaet. Hvor vi er ude og kigge på et bestemt sted. Prøv bare at køre længere ned. Og der har vi introduktion til selve opgaven. Så kommer selve motivet. Og der er igen også, jeg kan se, det er en halv time, hvor jeg så maler trin for trin. Så det er jo ikke, fordi I skal male efter det, men man kan jo lade sig inspirere. Og i den her måned, så er der ovenikøbet noget ekstra til jer. Nemlig det der, vi har lavet et tegnekursus, som også bliver lagt op til jer. Når man er guld, og I kan følge med herude i siden, så får man simpelthen alt, hvad vi overhovedet laver. Og det er ret spændende at være en del af. I får også adgang til e-bøgerne, og lige om lidt, så begynder jeg at skrive nogle nye bøger. Det skal I selvfølgelig også være en del af. Den skal jeg jo skrive sammen med jer, der skal på lært malekurset, fordi jeg tror, vi trænger til en lært malebog. Helt fra starten. Men så mange temaer kører der. Der er film for nye malere, og prøv at hoppe tilbage i den der indhold. Dyr og blomster, mennesker, abstrakte motiver, og idéer til jul, og akvarel og pasteller, og jeg skal komme efter jer. Der er masser af interviews, også med kunstnere osv. Der er også noget medlemsrabat. Det får man blandt andet hos Vindeløv Blindrammer. Man får det ved Art Da Vinci. Og der er andre ting, man kan få rabatter til. Så det her, det var bare for, at I lige skal have lov at se, hvad sker der egentlig inde på siden? Hvad er det egentlig, vi betaler så utroligt mange penge for? Og hvorfor skal vi egentlig betale, når vi bare kunne? Ja, og det kan I nemlig ikke. Man kan nemlig ikke bare se det her. Alt det her, det er kun for medlemmer. Så jeg håber, at det i hvert fald lige giver jer en idé om, at det, hvor seriøst vi arbejder,
og hvor meget vi arbejder inden. Og udover denne her side, så er der jo en Facebook-side, fuldstændig ligesom den, I er inde på nu, som så hedder Kun for medlemmer. Og der kan, går man jo så ind og lægger sine billeder op. Og det er også et sted, hvor jeg ser det hele, og hvor jeg kommenterer, men også, hvor I selv kommenterer hinandens billeder. Og der ligger også alt muligt arbejde. Så man kan... Man arbejder på samme måde, som vi har gjort nu. Vi bliver bare mere intensive, og I bliver virkelig dygtige undervejs. Det er så fantastisk at se jeres billeder, der kommer her. Altså, de er, der er simpelthen alt muligt interessant, som man skal arbejde med. Yes. Og jeg lægger snak ind, og der er hele tiden gang i noget, som dukker op. Så det var et lille sneak peek på, hvad det egentlig er, vi laver. Og lige nu der sidder Trine over på den anden side her, og hun er ved at klippe næste måneds opgave. Og det er sådan, at man jo ikke altid, men det kan vi så i dag, du kan gå ned og se måneds opgave. Det er ikke altid sådan, at man ved rigtigt, hvad der kommer i næste måned. Fordi jeg har det jo med at lave det, lige inden vi skal vise. Så du kan lige få den her. Men næste måneds opgave, den er lavet nu, og den bliver lagt op i dag. Og det ender faktisk med et rigtig skønt vinterlandskab. Det er det her billede, I skal lære at lave. Og det, der er interessant og specielt ved det, det er, at vi arbejder med rigtig store mængder af hvidt. Og så arbejder vi med akvarelteknikker. Selvom vi skal male på akryl, så er det med udgangspunkt i akvarel. Jeg har lagt en lille smule op til jer af månedsopgaven, som I kan se allerede nu. Og det ligger ned under jeres uges opgave. Der ligger noget af den her, som I kan se på teknikken på. Og ellers så er det jo også sådan, at når man får en månedsopgave, så kommer det hele jo i e-bogsformat. Så ikke nok med, at I har alle filmene, I har også trin for trin hele vejen igennem, hvordan man arbejder. Men lige nøjagtigt denne her opgave, trin for trin for trin, og når frem til resultatet. Og det laver jeg hver måned. Her i, for jer, der har været med i mange år, så vil I have sådan en stak, der ligger her. Vi printer lige en enkelt ud hver måned og tænker, hold op, hvor har vi udgivet mange bøger. Det er altså ikke det er helt vildt. Så, det var et lille sneak ind på næste måned. Og fra i år, fra næste år, der vil jeg også gøre det at præsentere hver måneds opgave. Enten lige før eller lige efter den er udkommet. Og hvis jeg skal gøre det på denne her opgave, så vil jeg sige, i næste måned, der skal vi arbejde med vinterlandskabet. Fordi det er jo nu, det er januar. Og vi skal arbejde på to måder. Vi starter med at gå i gang med noget akvarel, fordi vi skal have løsnet hånden op, og vi skal turde arbejde ekspressivt. For nogle af jer, der kan det jo godt være lidt stor mundfuld og skal arbejde med akvarel, hvis man ikke har malet så meget. Men der håber jeg, at I er med på vores online-kursus Lær at male, fordi der får I teknikkerne en af gangen, både via den her, men også via nogle små billeder. For de af jer, som er mere hærdede, ja, I går i gang, der skal jeg vise jer, hvordan vi arbejder ekspressivt med akvarelmaleriet. Jeg har været ude og tage nogle billeder, og der ligger en lille introfilm til jer med nogle af de her billeder på. Den er helt forkert. Som jeg var ude at lave, mens det var snevejr, og det var isende kold. Så der ligger også en hel film, I kan lade inspirere af. Og ikke mindst, så skal vi så i gang med den her. Og faktisk, så er jeg selv ret glad for det her billede. Det er ret fedt billede, fordi du har budskabet, du har vinteren, du har også det her meget kraftige lys, som vi næsten ikke ser lige for tiden, men det var dog fremlig en dag her, mellem jul og nytår, dagen efter Pia. Og hvordan vi fanger det her lys, og hvordan vi arbejder med det, med kun tre farver. Så det er et billede, propfyldt med teknikker, I skal lave. Og jeg glæder mig helt vildt til at se, hvordan I udvikler det. Fordi jeg jo som altid kommer til at overgøre de her månedsopgaver, så har jeg nemlig bare lavet både det her. Jeg er lidt i gang med en her, som ikke er helt færdig endnu, som også skal arbejdes igennem. Og så har jeg lavet de her små akvareller til jer, som vi også skal arbejde med.
Så der bliver nok at se til i januar måned. Så kom ind og vær en del af vores online skole, Art Academy, og kom godt i gang. Se, det lød som en meget fin introduktion, ikke? Og det er sådan nogenlunde det, jeg vil prøve at få gjort hver måned. I løbet af måneden, så snart jeg ved, hvad der skal ske, og ingen ved det. Men I må altid komme med gode idéer til, hvor vi skal hen, hvad I har lyst til. Lige nu har jeg som sagt været i Hamborg, og der er jeg begyndt at filme på et nyt online kursus, som kommer til at have noget med urban art, altså byliv. Og det kommer nok først til at skal fyres af efter sommerferien i gang til næste efterår, for jeg skal lige ud og se en masse nye ting. Men på den måde går jeg jo og arbejder fremad hele tiden, og tænker på, jamen hvad skal det næste være, som I skal have? Hold op, det var en lang svada fra mig til jer. Så nu er der kun tilbage at sige rigtig godt nytår til jer alle sammen. Jeg glæder mig så meget til at se jer. Herit, specielt, jeg kan se, du er på. Ha' det rigtig godt. Jeg håber altså, vi snart ses i København. Nu kan du høre, jeg er kommet derover. Og ellers på Færøerne. Jeg kommer, når du er klar. Måde op i Norge. Jeg håber, vi på en eller anden måde kan krydse hinanden. Og til alle jer, der kommer her fra området. Vi ses. Alle jer fra Aarhus. Vi ses i hvert fald til medlemstræf. Det ved jeg, I er så stabile. Alle jer fra Sjælland. Og kig måske, må ikke vi lige kan fikse et eller andet, så vi også ses. Og ellers så bliver det Helnæs til sommer. Rigtig godt nytår til jer alle sammen.